Halløjsa. Jeg delte fra noget tid siden ud omkring, at jeg havde lidt problemer med at finde ud af, hvilket produkt jeg skulle bruge, når jeg har menstruation. Det har jeg, fordi at jeg i mange år har brugt menstruationskoppen, men at desværre ikke fungerer for mig længere, fordi at jeg har fået nedsynket underliv efter fødslen af Bertram. Jeg har teamet op med Gud Indetemplet, som laver de her menstruationsdiske. Det er sådan en lille fætter her, som du simpelthen sætter op i dig, og så opsamler den blodet, når du har menstruation. Det, der er specielt ved den, det er, at den ikke danner det her vakuum, ligesom en menstruationskop, så derfor kan jeg godt bruge den. Den sidder også længere oppe, så jeg har ikke den her følelse af, at der er noget, der falder ud af mig. Og jeg har faktisk en meget nemmere menstruation, end jeg nogensinde har haft, fordi at jeg ikke mærker, at den sidder der. Det kan være lidt grænseoverskridende i starten at bruge menstruationskop eller menstruationsdisk, fordi at man skal sætte det op på en lidt anden måde, end man gør med en tampon. Men jeg lover dig, når du først har styr på det, så er det altså virkelig, virkelig nemt, og din menstruation kommer aldrig til at have været nemmere, end den er, når du bruger menstruationskop eller menstruationsdisk. Jeg er i hvert fald virkelig overrasket over det her lille produkt, og hvilken stor forskel sådan en lille ting kan gøre i min hverdag. Jeg lægger lige et link lige her direkte til menstruationsskiven, og så kan du jo gå ind og kigge på det. Den kommer i 2 forskellige størrelser, så du kan finde ud af, hvad for en størrelse, der fungerer bedst til dig og din krop.